Her kan vi så se, at vi har noget vand, og når vi så varmer det op, kan vi se, at vi tilføjer energi til vandet. Efter et stykke tid, hvor vi kunne se, at vandet begynder at koge, og vi kan så også se, at mere og mere af energien ligesom forsvinder. Det bliver ikke rigtig så meget varmere lige så hurtigt. Og I kan så se, at energien så forsvinder op, og hvis vi sætter et termometer ned, kan vi se, at det er ret varmt, men det bliver ikke varmere, end hvad det er nu, for det ellers bliver det til damp. Hvis vi så lige viser dig. Undskyld. Hvis vi så tager en mursten og varmer op, så kan vi så se, at murstenen er rimelig hurtigt bliver varm. Hvis vi tilsætter et termometer og varmer murstenen op igen, så sker der ikke noget, fordi termometeret er lort. Så bliver termometeret rimelig hurtigt varm, så den her mursten er ret varm nu. Og hvis så putter den ned i et kar med vand, kan vi se, at temperaturen falder, og den spredes nogenlunde ud. Hvis vi så gør det samme med en jernklods, og varmer den op, et termometer, vi kan også lige putte termometer i vandet, for at se temperaturen på vandet inden, og varmer den op, så kan vi så putte jernklodsen ned, og det vi kan se er egentlig det samme, bortset fra at vandet bliver mere varmt, eller altså vandet bliver varmere med jernklodsen, end det gør med mursten. Og grunden til at det gør det er simpelthen fordi at jern har mere varmefølge end mursten har.